Tine Fristrup, du er lektor i gerontopædagogik ved Aarhus Universitet, og du har en forskningsmæssig interesse i det aldrende samfund. Ja. Og et af de fænomener, du interesserer dig for, det er vågekoner, som ser ud til at få et comeback her i det 21. århundrede. Hvad er en vågekone? Jamen, en vågekone, sådan som det bliver praktiseret for indeværende, det er en, der sidder og våger over den døende. Det vil sige, det er en frivillig person, det er en, der stiller sin tid til rådighed for et andet menneske, som vedkommende ikke nødvendigvis kender, og aflaster enten professionelle eller pårørende i forhold til at sidde og våge over og ved den døende. Hvem er de her vågekoner i dag? Jamen, i dag er vågekonerne jo MK, kan man sige. Og der er faktisk flere og flere mænd, der kommer til som vågekoner. Så vågekoneriet, kunne man sige, er sådan en måde at gøre alder på. Det er en anden måde at udmønte eller udøve sin alderdom på, eller sin fri tid, hvis man er gået på pension, altså at man er frisat fra arbejdslivet. Man har måske heller ikke sine familiære forpligtelser længere, så man er også mere eller mindre frisat fra familielivet. Så man har sin tid. Man har sin tid til rådighed. Og den vælger nogen at give til personer, som sidder i en situation, hvor de simpelthen er ved at afgå ved døden. Og har brug for en hånd, eller nogle beroligende ord, noget musik, eller bare det hele taget den nærhed eller nærvær, der er, når man sidder ved siden af en døende. Hvem er det mere præcis, de våger over? Er det ældre mennesker, eller er det også børn, der ligger for døden? Altså, sådan som vi ser det praktiseret herhjemme, så er det mest ældre mennesker. Det vil sige, det er mennesker, som er i en situation, hvor de dør af en eller anden form for sygdom, kan man sige, som en konsekvens af, at de har levet et langt liv. Men de dør ikke på den måde af alderdom. De dør simpelthen af den sygdom, som gør, at de nu ligger der, hvor de ligger, altså som oftest i sengen, i deres eget hjem, eller på en eller anden form for institutionel ordning, altså det plejehjem, eller en plejebolig, eller hvor man nu kan være henne. Og lægerne har sagt god for, at nu er tiden ved at være inde, og så hidkalder man vågekonen til at sidde ved siden af. Og det er som ofte, som jeg sagde før, altså en aflastning af pårørende eller en aflastning af de professionelle. Fordi de ikke har tiden til at bare sidde ved siden af den døende. Og det her med vågekoner er, at det ikke, der er også kommet flere vågekoner tjenester i Danmark. Blandt andet har Røde Kors forskellige vågekonetjenester rundt om i landet. Jeg kunne godt tænke mig at citere en af de her vågekoner fra Røde Kors, Jenny Ries Madsen, som er pensioneret sygeplejerske i Hasle på Bornholm. Og hun siger om sit arbejde, som forholdene er på plejehjemmene i dag, så har personalet ikke tid til at våge ved døende. Jeg vil gerne afdrage på en gæld fra de mange gange, jeg selv som sygeplejerske har måttet efterlade nogen, der så er død alene, fordi jeg skulle hjælpe andre patienter på afdelingen. Der pensionerede sygeplejersker, de melder sig som vågekoner. Er det så en kritik af deres arbejde, altså af tiden på danske hospitaler? Altså det kunne man jo godt sige. Man kan jo sige, at det er i hvert fald en indirekte kritik. Altså det er jo en måde, hvor man ikke går i politiske protesttog, men simpelthen finder en måde at praktisere sit aldrende liv på, en eller anden form for værdig praksis, hvor man simpelthen kan gøre op med nogle af de oplevelser, som man ikke havde oplevelsen af, faktisk var i orden, da man var i sit professionelle virke. Og det er typisk, som du selv siger, pensionerede sygeplejersker, som nu sidder som vågekoner rundt omkring i forskellige sammenhænge med døende personer. Og altså, de siger jo selv, at nu har de muligheden for at have tiden, hvor de før i deres professionelle virke ikke havde tiden. Altså deres tid var simpelthen yderstyret eller fremmedbestemt, struktureret, sat i system. Og det her med at sidde ved den døende er jo noget, som på en eller anden måde sådan ophæver tid og sted. Altså
der er jo en enorm nærvær, et enormt nærvær i det. Så det er noget med bare at give sig hen, og ikke på den måde hele tiden være optaget af, nå, hvad skal jeg nu nå, og nu skal jeg også, og så skulle jeg også have været inde til. Så du er nødt til simpelthen bare at kunne slippe tid og sted, og give dig hen. Og, ja. Og man kan sige, at tid er noget, som de færreste også har i dag, og det er noget, man hører om både i den professionelle verden. Altså, hvor stor er behovet for folk, der kan give tid til den døende? Hvor stort er det behov? Altså, som du selv siger, det er jo, altså, tid er jo en knap ressource i det samfund, som vi lever i. Så på den måde kan man sige, at det at have den tid og at kunne vælge, hvem man vil give sin tid til, er jo selvfølgelig et lige pludselig et privilegium, som, som kun adlen havde for mange år siden. Så vores tids tidsejer, kan man sige, er dem, som er frisat fra arbejdslivet, frisat fra familielivet, og som har en selvbestemt tid. Det vil sige, at de har en tid til rådighed, som de kan disponere over, og de kan gøre med, hvad de vil, så at sige. Så de kan give tiden til en døende, ja, som vågekone for eksempel. Ikke? Ja. Og hvad er det, de sådan helt konkret gør som vågekone? Mm. Altså, det er jo et meget privat rum, og jeg har haft mulighed for at se nogle forskellige klip af, hvordan en vågekone kunne arbejde og gøre sit vågekoneri, hvis jeg må bruge den betegnelse. Og det er for mig at se, som sagt, et meget privat rum, men også et meget sanseligt rum. Et meget ordløst rum. Det vil sige, der er ikke nødvendigvis særlig mange ord. Der kan være meget berøring. Der kan være en nærhed, en nærvær, en kontakt. Altså, de holder den døende i hånden, eller hvad mener du med? Det kunne også være at holde på skulderen, men i hele taget at have den der berøring som et omdrejningspunkt, går også igen i forhold til, når vågekonen så efterfølgende beretter om, hvordan det er at være vågekone. Altså, det er berørende, så det berører en rent følelsesmæssigt. Så den fysiske berøring, og så den følelsesmæssige at blive berørt, er noget, som bliver et centralt omdrejningspunkt. Men der er sådan en samstemmighed imellem vågekonen og den døende, som jo, er uden for slægtskabet, den er uden familiens, altså uden for familiens rammer. Så det er et møde imellem en, man kan sige, levende og en døende, som så skal finde en eller anden måde at være til stede på i kortere eller længere tid. Ja, de kender jo ikke hinanden. De kender ikke hinanden, nej. Jeg tænker, hvis det var en af mine nærmeste, der lå for døden, så ved jeg faktisk ikke helt præcis, hvordan jeg ville have det med, at der kom en fremmed ind i det univers, og det er meget private rum, som du siger. Mm. Det er. Hvad siger de pårørende til at få en vågekone tilknyttet? Altså, det er jo taknemmelighed over hele linjen. I hvert fald, når du både ser klip af de her samtaler mellem pårørende og vågekonerne. Du kan finde masser af klip på nettet, som artikulerer det her med, hvordan det er at være vågekone, og hvad man får ud af det, fordi der er ingen tvivl om, at vågekonen er der, fordi vedkommende får noget ud af det. Det behøver man ikke at løfte i sådan en forestilling om, at man, at når man så får noget ud af det, så er det fordi, man er selvisk eller egoistisk. Altså, det modsatte er at være filantrop eller altruistisk, kan man sige. Ikke? De er der, fordi at de selvfølgelig får noget ud af det, som for mig at se er helt, helt unikt. Og hvad er det? Jamen, der bliver skabt et rum der. Altså, den her samstemmighed skaber et rum, hvor vågekonen har oplevelsen af at kunne få et nyt perspektiv på sit liv. Altså, efterfølgende, når man kommer hjem, og man maner til eftertanke, så at sige, i forhold til den begivenhed, man har været optaget af, så giver det her perspektiv på ens eget liv. Jamen, hvad var det? Hvad er det for et liv, jeg lever? Kunne jeg gøre det anderledes med denne her erfaring i baghovedet i forhold til at være hos den døende? Og det er det her nye perspektiv, som man kunne sætte ord på i forhold til at sige, jamen, det er en måde at kunne blive et bedre menneske på. Så vågekoneriet giver en mulighed for, at man simpelthen kan blive til som et bedre menneske. Man kan komme i en situation, hvor man har mulighed for at overskride sig selv og sin egen måde at forstå sig selv i verden på. Så man kunne sagtens artikulere det som et dannelsesforum.
Men du har også en bog liggende her, hvor der er en af de her vågekoner, en mand, som siger, at det handler mere om livet end døden. Ja, og det er jo klart, det er jo Ole Jørgen Jensens perspektiv, og det er det for den her bog, Uden englevinger. Jamen, det er den her forestilling om, at for ham er det jo ekstremt livsbekræftende at sidde hos den døende. Så på den måde kan man sige, at døden og mødet med døden bliver den her mulighed for at kunne overskride sig selv i noget, der er større end en selv. Altså, igen det der med, at døden er sådan noget, som vi render ikke rundt og taler om det på den måde. Vi vil egentlig helst undgå det. Jeg tror, det er Andy Warhol, der snakker om, at han har egentlig et fint forhold til døden. Han bare håber, at han ikke er der, når han engang skal dø. Ikke? Altså, at vi har den der... Men forhåbentlig er der en vågekone der. Så. Ja, det kunne man jo så håbe i forhold til ham i hvert fald. Ikke? Men det er noget med, at lige præcis... Altså vågekoneriet, som jeg synes, man kunne kalde det for at gøre det til sådan mere fænomenagtigt. At det får det her perspektiv på den levendes liv. Og selvfølgelig også giver perspektiv til dem, der skal leve videre, efter den døende så er afgået ved døden. Ikke? Man hører meget om, at døden det er tabu i vores tids samfund. Er de her vågekoner, er de med til at aftabuisere døden? Altså, egentlig vil jeg sige nej. Forstået på den måde, at det er jo stadigvæk noget, som ikke særlig mange får lejlighed til at forholde sig til. Det vil sige, det er stadigvæk det her meget private rum, meget intime rum, hvor vågekonen sidder sammen med den døende, hvor ikke pårørende er til stede, hvor ikke professionelle er til stede. Så det er stadigvæk det her meget private rum, som på den måde får det her etiske omdrejningspunkt, at man skal vide, hvad man har med at gøre. Så jeg ved faktisk ikke, om man kan sige, selvfølgelig er det et bidrag til at sætte ord på, hvad døden er, og hvordan vi forholder os til døden. Men det betyder jo, at sådan en bog som denne her skal jo læses af folk, som så kan få den der oplevelse af, nå okay, for ham, Ole Jørgen Jensen, der er det faktisk en måde at få et andet perspektiv på sit liv på, og kunne, i hvert fald for hans vedkommende, forsøge at blive et bedre menneske. Ikke? Hvordan klæder, hvis man kan sige det på den måde, hvordan klæder vågekonerne sig på for at møde døden? Mm-hmm. Altså man tænker, det må også kræve meget psykisk. Altså man skal faktisk, det er jo en sørgelig situation på en måde. Hvordan klæder de sig på til den situation? Altså nogle af dem, som jeg har haft lejlighed til at forholde mig til, hvordan de forholder sig til det at skulle hen til den døende, så er det noget med, i hvert fald i forhold til Bornholm, at bruge de lange køreture til at vende sig mere og mere ind i sig selv. Kom mere i kontakt med, jamen, hvad er det for en situation, jeg er i? Hvor skal jeg hen? Få den her jordforbindelse, som nogle af dem snakker om. Og egentlig få den der, kunne gå ind i den her samstemmighed med en bestemt stemning for øje, så at sige. Altså, at de kan være der. De sidder jo som ofte heller ikke og læser bøger eller gør noget andet, men er hele tiden opmærksom på, hvor er den døende henne, hvad sker der her? Altså, der er en ekstrem nærværhed, intensitet, væren, kunne man også godt i tale sætte det som. Man kan sige, den er der i hvert fald ikke for mange af os andre, der bruger hver en ledig stund, kan man sige, til at tjekke mobiltelefonen eller optimere tiden til mest muligt. Og det er så det modsatte, der gør sig gældende, fordi det gør ikke andet end at være til stede. Og for mig er det det, som gør det her til, altså gør vågekonerne og vågekoneriet til et eksemplarisk samtidsdiagnostisk fænomen. Fordi at det får os til at stoppe op, det får os til at tøve og spørge til, hvad er det rent faktisk, vi bruger vores tid på? Altså det her med, at du ligesom lige pludselig bare skal sidde og sidde, ophæve tid og sted. Du ved ikke, hvor lang tid det tager. Det vil sige, at du kan ikke planlægge. Så du skal på en eller anden måde bare være i det, du er i. Altså nogen vil sige, at du skal være i nuet. Men de kan jo ikke være der hele tiden. De kan jo heller ikke vide, at nu skal personen dø om 3 timer, eller om 3 dage, eller om 3 uger. Nej. Og det er det der, det er den der usikkerhed, som de kan træde ind i, og som de fleste af dem jo mestrer.
Og i hvert fald bagefter for at vide, ej, hvor var det godt, at du var her, og hvor var det en fantastisk aflastning. Og det er jo typisk, som også Ole Jørgen Jensen siger, at når den pårørende er nået dertil, hvor det opleves som en belastning, fordi vedkommende sidder der og næsten ikke, bare ikke tør gå ud i køkkenet og tage en kop kaffe, fordi tænk nu hvis, at manden dør. Ikke? Mm. Så man kan sige, når de når dertil, hvor de ligesom hidkalder en vågekone og har brug for den her aflastning, så er det fordi, at vågekonen så skal gå ind og træde i stedet for konen eller en af de andre pårørende. Jeg ved, du også kalder vågekoner for iværksættere. Ja. Kan du forklare det? Hvad er det? I forhold til det her med perspektivet, som Ole Jørgen Jensen her snakker om, så er det jo det her med, at det er nogle aldrende personer, som lever i det, som vi i tale sætter som det aldrende samfund. Og når du er frisat fra arbejdsmarkedet eller arbejdslivet, frisat fra familielivet, så står du der og har egentlig kun dig selv at forholde dig til. Og spørgsmålet er så, hvem er man så? Hvem er jeg så, når jeg står her og ikke har nogen andre at på den måde forholde mig til? Og det kan være et tomrum. Det kan være et tomrum, men det er jo et tomrum, som kan mane til eftertanke i forhold til, at man får fat i, jamen, hvad er det så, jeg oplever som havende værdi i forhold til mit liv? Og altså det iværksætter spiller jo på det her med iværksættere. Og iværksættere er jo typisk koblet op på arbejdsmarkedet. Så for mig at se, er iværksættere dem, der lige præcis lever livet, og i kraft af at leve livet, sætter de værdi. Så vågekonen får egentlig mulighed for at kunne reflektere over, forholde sig til, hvad er det for nogle værdier, som jeg sætter i mit liv, når man har siddet i det her meget intense rum hos den døende, ikke? Og de har jo også en vare, hvis man skal bruge et markedssprog, som mange, som få har, det er, at de har det her med tiden. Og jeg ved, du har taget en bog med her, ja, som handler om, at det, ja, og det der med, at man kan give, man kan give tid, man kan give noget, ja, til andre, det er noget af det mest eftertragtede i dag. Ja. Kan du prøve at forklare det? Jamen, altså, det er jo Bill Clinton, og han er også en af de aldrende personer i vores tid. Han har et helt kapitel om det her med at give tid, hvor han siger, at det er jo ikke alle i verden, der har masser af penge, men vi har alle sammen 24 timer, vi kan give af. Og så fortæller han om den typiske amerikanske frivillige, som er yngre, og som egentlig har et fuldtidsarbejde, men som så bruger af den tid ud over arbejdstiden til at give sin tid til andre. Men det er den her forestilling om, at netop det aldrende samfund, hvor vi i hvert fald i forhold til de demografiske prognoser. I 2015 er i den situation, at der er flere mennesker over 65 år, end der er børn under 5 år. Det vil sige, at demografien ændrer sig. Og det betyder, at vi får flere og flere i den øverste del af alderspyramiden, så at sige, som ikke bare afgår ved døden, men som faktisk også er rimelig raske og rørige. Og har de nogle skavanker, jamen så lever mange af dem med dem. Så de har tid, de har energi, de har ressourcer til lige præcis at kunne give deres tid. Men igen, i perspektivet af, at det er dem, der sætter dagsordenen for, hvem de vil give deres tid. Altså, jeg prøver at italesætte dem som vortids tidsejere. Ikke? Altså, men holder vi fast i ordet vågekone, eller kommer der et mere moderne udtryk? Ja, altså, det er jo altid godt at holde fast i et udtryk, som bærer på en arv, kan man sige. I og med, det bliver brugt på den måde, det bliver brugt også som altså, vågekonen.dk, altså, så får det en anden klang i den tid, vi lever i. Det bliver formet af den tid, vi lever i. Og det, jeg synes, der egentlig er det mest tankevækkende i det, det er, at det bliver, altså man kan sige, vågekoneriet, får et fokus på det her med tid og sted som noget helt andet, end som du snakkede om før, det her samfund, der kører derudad og ræser derudad. Ikke? Så den her stillhed, eller ja, altså der, hvor du ikke er på farten, men hvor du egentlig får mulighed for at stoppe op og forholde dig til, hvad er det her for en verden, vi lever i? At det kunne sætte nogle andre værdier i spil, som kunne virke tilbage på
den brede aktiveringstendens i samfundet. Altså, at vi alle sammen skal være livslangt aktive, ikke? Altså, vi skal aktivere os ihjel nærmest. Så på den måde kan man sige, at der er vågekoner en modtendens, og det er en stilhed i et larmende samfund. Det kan man sagtens sige, ja. Tak skal du have. Selv tak.